Det her er den tredje og sidste video i gennemgangen af sidste halvdel af Odysseens 7. sang. Vi forlod altså Odysseus, da han lige havde fået lov at forlade Kalypsos ø, og siger altså her i sin fortælling til Arete og Alkinoos ved hoffet på Phaiakernes ø. Han siger, at det altså var hans lod at lide mere nød, selv efter han havde forladt Kalypsos ø. Og det får vi så beskrevet her, hvor han siger, for ved at rejse orkaner forhindrede han videre fremfart. Det er altså Poseidon, der forhindrer Odysseus' videre fremfart. Ikke? Bølgerne tårnede han op, og de voldsomt styrtende søer slyngede mig stønnende tungt i havet ud af min smakke. Smakke, det er et andet ord for sådan en lille båd. Den slog orkanen i stumper og stykker, og hen over dybet måtte jeg svømme og hugge mig frem til strømmen, når blæsten endelig bragte mig nær til landet, hvor I hører hjemme. Der var jeg da blevet knust i brændingens brod imod kystens knejsende klipper, så fremt jeg ville have prøvet at lande. Altså svømmede jeg ud på ny og blev ved, til jeg nåede frem til en flod, hvor jeg fandt det var bedst at prøve at lande, fri som mundingen var for skær og lag for orkanen. Der blev jeg da skyllet op og besvimede, men vågnede atter. Natten faldt på. Jeg forlod den regnvandsrindende flodseng, fandt mig et skjul i et krat og dækkede mig over med blade. Da lod en gud den dybeste søvn falde på mine øjne, der i min bunke af blade, så plaget jeg var i mit hjerte. Hele den nat om morgenen med, og det halve af dagen sov jeg, og solen begyndte at dale, før søvnen forlod mig. Her får vi altså bare en meget dramatisk og medrivende beskrivelse af, hvordan Odysseus ligger der i vandet og forsøger at komme ind til kysten og ikke kan finde et sted, hvor han kan krybe i land. Og endelig lykkes det, og han falder i en dyb søvn og sover længe. Der var de piger, der fulgte din datter i gang med at spille sangbold nede på engen. Hun selv var som en gudinde blandt dem. Jeg bad der om hjælp, og hun viste sig klog og betænksom, mere end man skulle have troet det muligt for nogen så pur ung. Ungdommen har det jo svært med altid at handle fornuftigt. Hun gav mig noget at spise og vin at drikke til maden, bad i den strømmende flod og klæder at tage på kroppen. Nu har jeg svaret dig sandt, om end jeg har kviet mig ved det. Kviet mig ved det, det betyder altså sådan, haft betænkeligheder, eller holdt lidt igen, ikke? Hertil svarede da kong Alkinoos sådan og sagde, fremmede, en ting har min datter dog ikke gjort rigtigt. Hun skulle selv have ladet dig følge med sine terner her til vort hus og vor hal, for hun var den første, du bønfaldt. Dette var svaret, han fik af den rådsnare snilde Odysseus. Fyrste, du må ikke laste din herlige datter på det punkt. Faktisk bad hun mig selv om at følges med sine terner. Jeg kunne dog ikke skamme mig til at tage imod det, og frygtede også at gøre dig vred, når du så mig i deres selskab. Vi er en pirlig slægt, vi menneskevæsener på jorden. Ja, så i den her beskrivelse af, hvordan Odysseus altså møder Nausicaa og Nausicaas terner eller piger, er Odysseus igen strategisk. Det har vi snakket om nogle gange, at Odysseus han ved godt, hvordan han skal bruge sine taler, hvordan han skal bruge ordene. Og her kan vi altså se, at han beskriver Nausicaa som en gudinde blandt dem. Og hun er klog, hun er betænksom, og hun er faktisk mere klog og betænksom, end man kunne have forventet. Ikke? Så her får han fedtet lidt for Alkinoos og Arete, samtidig med at han får beskrevet, hvad han har været udsat for. Ja, og nu siger han, nu har jeg svaret dig. Det bliver sådan en afslutning på den her tale, ikke, til Arete siger, nu har jeg svaret dig sandt, selvom jeg har kviet mig ved det. Så han siger altså, at selvom jeg sådan set ikke lige synes, jeg var helt klar til at fortælle endnu, så har jeg altså fået et svar. Det er jo også til dels rigtigt, og det skal vi faktisk bruge lidt tid på at snakke om næste gang, hvor meget han nu egentlig har fået svaret. Og så er der den her lille udveksling mellem Alkinoos og Odysseus, hvor Alkinoos siger, at hans datter burde have fulgt Odysseus helt op til byen, og Odysseus siger, det skal du sådan set ikke bebrejde, laste, det betyder bebrejde. Det skal ikke bebrejde din datter, at hun ikke fulgte mig helt til byen, for det var mig, der sagde, at det ville jeg ikke. Og den her lille udveksling mellem de to, den skal vi også snakke lidt om på timen, fordi der igen
nogle ting her, som er med til at karakterisere de to karakterer, Alkinoos og Odysseus. Så husk lige det. Ja, og så afslutter Odysseus sin tale med at komme med sådan en noget, som nærmest virker sådan ordsprogsagtigt. Ikke? Han får sådan lige løftet det hele op til noget, der handler om, hvordan mennesket er som sådan. Ikke? Han siger, at vi er en pirlig slægt, vi er menneskevæsener på jorden. Og det siger han selvfølgelig, fordi at han lige har sagt, at man var lidt påpasselig med, hvordan han ankom sammen med Nausicaa, fordi han ville ikke risikere, at Alkinoos blev vred. Og så siger han det her for sådan ligesom at understrege, det er altså ikke fordi, jeg tror, at du som sådan er vred, men det er vi jo alle sammen, vi menneskevæsener, vi er pirlige. Og så det svarer Alkinoos, hertil svarede da kong Alkinoos sådan og sagde, fremmed, jeg har nu ikke sådan et hjerte i brystet, at jeg forløber mig let. Altså, jeg har ikke sådan en karakter, at jeg let lader temperamentet løbe af med mig. Men takt er jo altid en fordel. Alfader Zeus og Apollon og Pallas Athene. Om bare sådan en mand som du er, hvis indstilling er som min egen, ønskede at ægte min datter og kalde sig svigersøn af mig, lad mig give ham hus i mit land og rigeligt eje der som han blev. Men imod dit ønske vil ingen for Jakob prøve at holde dig fast. Det forbydes Zeus i det høje. Og til din rejse bestemmer jeg hermed dagen i morgen, så at du ved det. Du selv kan ligge i blidelig slummer, mens mine folk vil feje et blikstille hav, til du kommer hjem til dit land og dit hus, hvor end det ligger i verden. Ja, var det længere væk end Euboea, den ø, der er fjernest herfra, efter hvad folk har sagt, der har set og besøgt den, dengang de sejlede den lysblonde helt Rhadamanthys til øen for at beskue giganten, den jordfødte Tityos fængsel. Langt som det var, kom de frem, og uden at føle sig trætte, rodede de hjemad igen og landede selv samme aften. Snart vil du selv få at se, hvor langt mine skibe og svende overgår alt i at feje i flyvende fart over havet. Jeg har lige sat en streg ude i siden ved de vers, som indeholder en eller anden form for sådan antydning af, at Alkinoos sådan set synes, at Odysseus virker til at være en rigtig fin fyr, og har nogle gode holdninger og værdier, og derfor godt kunne tænke sig, at Odysseus måske kunne tænke sig at blive på øen og blive Nausicaas husbond. Og her får vi faktisk slået det ægteskabstema an, som vi allerede har set et par gange. Vi så det i starten af 6. sang, hvor Nausicaa siger, at hun gerne vil ned og vaske ved floden, fordi hun har drømt, eller Athena er kommet til hende i en drøm og har sat ægteskabstanker i hendes hoved, og vi så det også antydet noget med noget ægteskab og fløjt mellem Odysseus og Nausicaa på stranden. Og nu tager Alkinoos altså også det her tema op. Så det ligger lidt i luften, at de dels er en slags jævnbyrdige, og dels at der potentielt godt kunne være en fin alliance her. Den her passage, som handler om Euboea og nogen, der sejler frem og tilbage mellem den og ham her Rhadamanthys, den er man sådan lidt i tvivl om, hvad det er for en historie, vi har med at gøre her. Men pointen er det, som står fra linje 325, altså at Euboea, det ligger bare rigtig langt væk, og forjakkerne, de er så gode til at sejle, så de kan nå frem og tilbage på samme dag, selvom der er sindssygt langt. Så det, der egentlig er pointen med den her smøre, som Alkinoos kommer med, det er, at vi er bare rigtig gode til at sejle. Så du er i trygge hænder, når vi hjælper dig hjem i morgen. Ja, det var hans ord, og de frydede tålmodighedshelten Odysseus, så han brød ud i bøn og talte og sagde således. Alfader Zeus, om blot Alkinoos fuldkommer alting, som han har sagt, der får han i kornaksbølgende lande uforgængeligt ry ved at bringe mig frelst til min hjemstavn. Således lød de ord, som de to vekslede sammen. Nu gav den skønne Arete besked til de flittige piger om at få stillet en seng i søjlegangen om gården, ret den med purpurbolstre og laner af linned derover, og med et tæppe af fineste uld til at lægge omkring sig. De gik derud af hallen med blusende fakler i hånden, villigt og flinkt, og straks, da de havde gjort klapsengen rede, kom de tilbage i hallen og sagde sådan til Odysseus. Fremmed, nu kan du godt gå til ro, din seng er nu rede. Således de, og for ham var det skønt at komme til hvile.
Der sov altså den sejt udholdende lyse Odysseus trygt i sin flettede seng i den ekkogenlydende solgård, mens Alkinoos selv gik til ro helt inderst i slottet, og hans dronning Arete gik med ham og delte hans lege. Det Odysseus svarer til Alkinoos' forslag om, at han skal få hjælp til at komme hjem af de her rigtig dygtige søfolk, som bor på Fajakernes ø, det er, at han beder til Zeus, og det han beder til Zeus om, det er, at Alkinoos skal få et uforgængeligt ry, altså et ry, som varer evigt. Og det er måske lidt mærkeligt at bede om, men det hænger sammen med, at ryet, som på græsk hedder kleros, er ekstremt vigtig for grækerne og for den græske kultur i det hele taget. Og det er faktisk også noget af det, vi skal tale om på timen, altså hvad for en status det her ry har, og hvordan det igen er med til at motivere de handlinger, som karaktererne udfører. Så igen hæfter jeg lige ved det her med det uforgængelige ry. Det var slutningen på tredje og sidste video i gennemgangen af Odysseens 7. sang, sidste halvdel. Tak for nu.